Jeg lovede lige i starten af filmen her og har vendt tilbage og vist jer, hvordan databasen i mappen kommer til at se ud, når vi har installeret. Så den får I lige her. Så jeg går ind i min tools igen på mappen, går i min PHP admin. Og den her gang klikker jeg simpelthen på den her mappe, der hedder Camper. Den var jo helt tom til at starte med. Og som I kan se, alt det her er noget, som Joomla har installeret, som indeholder de informationer, der skal til. Og som jeg sagde, da vi installerede, jeg lavede den der prefix, der hed camper underscore, og det er simpelthen en god måde at have på, så man er sikker på, at man er i den rigtige database.